Wow! Jonathan, for helvede, det er nytår! Og så kommer nu fanebæreren, det er sergeant S. Pedersen. Hold til højre. Ret! Se! Lige op! Ud! Op! Kære alle følgere og seere. Først og fremmest er nytåret for døren, og det skal fejres. Og jeg vil gerne takke hver og en af jer for en utrolig støtte, I har vist vores kanal i forrige tid. Det har været en rejse fyldt med spændende og sjove oplevelser, men ikke mindst fantastiske feedback fra jer. Sikke en kommentar. Næste år. Hvad fanden laver du, André? Det er ikke det her, vi skal sidde og læse op. Det er vores nytårstale. Jeg har forberedt mig. Ja, fuck din forberedelse. Nu kører vi vores stil. Jesus Christ! Alle tre til. Alle tre til den. Glædelig nytår! Glædelig motherfucking nytår. Hold kæft en start, mand. Glædelig motherfucking nytår. Glædelig nytår. Sikkert et år, der gik. Ja, det Hold er... kæft, vi lavede videoer. Fuck, vi lavede... Vi har jo forklaret alle konflikterne og sådan Jeg tror ikke, vi lavede... Ja, jeg ved ikke engang... Vi lavede flere videoer... Nej, det gjorde vi ikke engang. Vi lavede ikke flere videoer end PewDiePie. Han har endda barn og kone og flyttet til Japan og... milliarder. I'm just depressed. Fuck, man. Vores liv er lort. Som sagt, vores virkelig gode subscribers, der har været her fra starten af, ved præcis, hvad for en video vi taler om. Vi lavede jo en video i 2021, hvor vi tænkte, det var sjovt, og så tænkte vi, fuck, det gik af helvede til. Vi dropper den og laver julekalender. Så vi tænkte, vi går all in med den her video, fordi I ikke fik julekalender. Den julekalender, jeg faktisk havde for ikke at uploade den julekalender. Altså, fuck, den var jeg shit. tror, vi havde det meget sjovere, end videoen skulle være værd. Ja. Men vi holder så den her i stedet for. Og som sidste år, ja, som i 21, bare mærkeligt at sige. Men i 21 havde vi jo en mega lækker årgangs parmesan med. Og den her gang har vi gået et trin højere. Ja, der er den her gang, førhen var det jo skruelåg, altså. Den her gang corgi endda. Bøsset. Virkelig fint. Og det er virkelig noget lækkert. Vi har bedre glas nu. Alting er bedre. Fordi det vi nemlig har fået er... En Faxe Kondi! Jeg kan ikke sige på mig på En Faxe Kondi! Vi tænkte, vi skulle lige stille det op. Men... Vi er gået fra børnechampagne til Faxe Kondi champagne. Næste år! Nej, det bliver det ikke engang. Det bliver om 2 år igen. Der går vi videre til champagne. Måske! Ja, det er hver 3. år. Det er hver 3. år, vi holder en nytår. Men ja. Lad os få åbnet den pisse. Lad os få smagt på det. Der skyttes! Der skyttes! Det er fandme godt, der er beskyttelse på. Ja, men damerne først. Ja tak, da. Det er bare normalt. Fucking sikkert lige for helvede. Men altså... Man kan jo tydeligt se, hvordan... Altså, den har taget virkelig farve for tynder. Den er virkelig flot. Altså, virkelig. Virkelig god overgang. Virkelig. Det er jo 2021 det her. Skål på det der. Du vil virkelig smage restsukkeret i den. Han er god. Altså virkelig god. Den kan man godt købe igen. Ja, men jeg tror sådan, at
sagtens passe til jeres torske Det er hovedret. Og Det er cool. Nå! Fuck! Et fedt nytår, et fedt år. Et nyt år, vi går i møde. ja. Med flere videoer. Jeg lover, der kommer flere videoer. Ja, siden vi fik den virkelig dejlige oplevelse, der vi uploadet faktisk vores comeback-video. Ja, at vi får så 200 visninger, i hvert fald hvad den er oppe på det nu. Den er på 200 visninger. Og så alle andre videoer med det dobbelt så mange visninger. Det er Mindst. sindssygt. Det er sindssygt. Så tænker vi... skud til Spørg Kasper, fordi jeg ligner ham. Ja. Og skål derude. Holy Jesus Christ! Godt nytår derude, mand! Godt nytår derude. Fy for satan, da. Jeg synes, vi fik nok bange med den der. Holy Jesus!